Ballerup. Hun er godt træt af sine bevingede naboer. Det er over det hele. De sidder på tagryggen. Der er jo 1, 2, 3, 4, der er jo mange, de kan sidde på. Om foråret slår ca. 200 måger sig ned i området for at yngle. Larmen gør det nærmest umuligt for Ruth Nielsen at bruge sin altan. Fuglepikker, måger, de skriger. Og den der skrigen hele tiden, det får man altså ondt i ørerne af. Og det er utåligt. Problemet er så stort, at nogle beboere flytter ud i sommerperioden. Boligselskabet har forsøgt at skræmme plageånderne væk, men mågerne er ligeglade. Og da fuglene til med er fredede, er det svært at gøre noget ved problemet. Det betød så, at så måtte vi jo prøve at kigge på nogle alternativer, se om vi kunne finde en økologisk måde at gøre det på. Og det var så der, at Flemming kom ind i billedet. Hej! Flemming Salomonsen er falconer. Med sig har han landerfalken Knirke. En afrikansk rovfugl. Det var godt. Frygtindgydende for en måge fra Ballerup. Jeg prøver lige at få hende ud her. Og nu kan man rigtig se, at de her søde mor, de forsøger at skræmme hende væk og dykke ned efter hende og gøre hende utryg og få falken til at forsvinde fra området. I sidste ende er det dog mågerne, som må forlade området. Pointen det er egentlig at få fuglen stresset så meget, så de finder en anden ynglelokalitet. Fordi det er sådan, at de fleste fugle eller dyr, de faktisk bliver præget på deres omgivelser. Så de måger, der måske måtte komme til verden her i en rede et eller andet sted her på Ballersbo, jamen de vil altså vende tilbage hertil igen. For at undgå det, patruljerer Flemming Salomonsen og hans falke i området hver dag fra tidlig morgen til solnedgang. Og skræmmekampagnen virker. Fra 200 plus måger, der var her hver dag, der er langt under 50 nu, og jeg har talt 35 dage. Så løser den jeres problem så? Ja, det gør. Helt fantastisk. Falkene er så stor en succes, at boligselskabet vil fortsætte med at bruge dem. Så bliver vi ved til, vi stille og roligt får tynget ud i mågeflokken. Og det kræver selvfølgelig en investering, og det kræver godt samarbejde med Flemming, men vi tror på det. Det samme gør Ruth Nielsen. Hun kan nu igen bruge sin altan uden ørepropper. Der er ikke en eneste. Det er så utroligt. Nede på plænen er arbejdsdagen ved at være slut for helten selv. Lønnen, en kylling, som sluges helt med fjer og ben. En landerfalk, som vi så her i indslaget, er blandt verdens hurtigste fugle. Den kan dykke med over 400 km i timen.